Hej. Velkommen til SEOakademiet.com. Et komplet online SEO-kursus, hvor du lærer at eksekvere på SEO 100% selv. Vi lærer dig om content, teknisk SEO, linkbuilding, at finde de rigtige keywords inden for din specifikke branche, ja faktisk også at bygge en hjemmeside komplet fra bunden. Så man lærer det hele. Her lærer du ikke blot at kunne snakke med og forstå nogle forskellige SEO-tekniske begreber. Du lærer at kunne eksekvere på SEO selv, sådan så man faktisk kan bruge det i praksis og rent faktisk komme højere på Google, uden at skulle ud og ringe til et SEO-bureau lige med det samme bagefter. Klik på linket, der er ved siden af videoen her, og book et gratis intromøde. Så ringer jeg dig op, og så tager vi en snak om de spørgsmål, du nu engang måtte have. Jeg ser frem til at høre fra dig.